med trøjen, så føler jeg mig tryg. Det giver mig sådan et boost og se, hvordan fasen jeg råber, når man laver noget lækkert. Opbakningen i København er speciel. Det er et pres, man vælger at sige ja til, hvis man har lyst til at spille i FCK. Det er nødt til at være hårdt, når man taber, fordi ellers så føles sejren ikke god nok. Klubben har store ambitioner om at være blandt de bedste. Jeg vil da gøre alt for, at FCK kommer tilbage på det europæiske landkort. Ver a toda la gente animando y es un extra de motivación y adrenalina para poder ganar los partidos y dar tu mejor nivel.